Her har vi så vores fumlebræt, og det er et meget simpelt kredsløb. Det er strøm løber ind her, og så har vi den anden strømning løber ud af. Der skal vi så have en strømforsyning, for at vi rigtig kan sætte strøm til det, men det kan vi så ikke vise lige nu. Det der så sker, det er, at vores strøm den løber ind her igennem den her første ohmresistor, som så den er så konstant, det vil sige, at den her modstand ændrer sig ikke. Så løber den igennem den her ledning her og over til vores lyssensor, som også virker som resistor ligesom her, men modstand den ændrer sig så i ohm, alt efter hvor meget lys der påvirker sensoren. Og så ændrer modstanden sig her, og så den modstand man måler her, kan du så måle hvor meget modstand der er i forhold til hvor meget lys. Og så kan du så sætte op i forhold til en rigtig lysmåler, der rent faktisk måler det i lux eller lumen. Så kan du så opstille et forhold imellem hvor meget modstand og hvor meget lys der er i lokalet. Og så kan du så finde ud af, hvor meget lys der er i lokalet via modstand. Dette er et Arduino-bræt. Den kan du koble til computeren via et USB-stik, som du bruger i computeren. Og så har du et andet stik her, som jeg ikke lige ved hvad er. Men det former sådan der. Det Arduinoen så kan gøre, det er, at du har inputs her, hvor du kan sætte for eksempel, vi tager her fumlebrættet her, sådan nogle ledninger her. Kan du så sætte, ja den kan jeg så ikke få op her. Så kan du så sætte ledninger fra fumlebrættet ind i her. Og det kan du også gøre med lysdioder og sådan noget her. Det vi så har lavet indtil videre med Arduino-brættet er ikke så meget endnu. Vi har kunne få en LED-pære hernede, sådan nogle til at lyse her, sådan en der sidder sammen. En LED-pære lige der, den er meget lille, men den sidder sammen til det her input eller output, et eller andet, der hedder 13. Så kan du så lave noget kode, som tilsvarer det, som får den til at blinke i SOS-signaler eller alt muligt, hvis du vil have det. Det her kombineret med vores lyssensor, kan vi så lave en computeragtig, der kan, der kan få et lys eller sådan noget til at slukke og tænde ved et vis lysniveau, der bliver optaget på den her sensor. Det er så muligt. Okay. Hej og velkommen til vores introduktion af C++-kodning til Arduino. Det er sådan, vi forklarer her, det er forskellige trin, som vores kode her går ud på. Det her er så sat til at tænde og slukke lyset med nogle åndssvage intervaller, bare for at prøve det af. Det vi så har sat her til at starte med, det er de to outputs, som du kan se her, 13 her og 11 her. Så stikker du så en LED-diode ind i, og så har vi så navngivet de her LED og LED2, de her to porte her. Så sætter du en setup her, pin mode LED output, så sætter du de her to outputs til at være LED outputs, det vil sige at de gør, at LED'en lyser. Og så kan du sætte her, så har vi en kode her, som gør, når der står LED high og LED low, så når der står LED high, så vil sige det, så lyser LED'en her. Det vil sige LED 11 eller output 11. Og så går den så ned her og lyser lidt åndssvagt, kan jeg se, fordi det går low high low high low high. Og så skifter den faktisk imellem de her to LED'er og lyser og lukker. Og så vil sige, at den her kode her, det er for at loope det, sådan så den bliver ved med at gøre det om og om igen. Og ja.